Okay. Hej YouTube. Jeg skød dig. Hallo, vi har startet. Ja, okay, hej. Ja. Så er vi tilbage med noget mere Dead Space 3. Hvis I ikke har set det, eller altså, det og kan hvis I har spillet det før, og til jer, der ikke har set det, hvad nu det hedder? Ej, nu har jeg glemt det. 2 sekunder, jeg skal lige huske det. Ja, men så kan jeg lige sige. Altså, vi optager den her lige efter den anden, så det er derfor, at... ja, ikke lige efter, et par timer efter, fordi at jeg lige skulle finde ud af, hvordan man uploader den ordentligt, fordi mit optagerprogram fuckede lidt op. Eller, mit redigeringsprogram fuckede lidt op. Det er derfor, vi er her, og ikke der, hvor den sidste film slutter. Ja, men der var ikke noget capture til der, vi var nået til. Så vi tog bare toeren. Vi gad ikke genspille lidt om. Jeg glæder mig til ham, der er en forhugget hovedet af. Eller halvdelen af fjeset af. Nej, han bliver skudt i hovedet. Nej, ham der, han sidder over og skal styre missilerne. Nej. Jo, der hvor de styrer ned på den frosne planet. Nej, jeg har næsten gennemført det. De bliver nødt til at skyde ham, fordi så dræber han dem. Fordi at han tror, han beskylder, Isaac for alle de dårlige ting, og han har taget styringen. Altså, det er nok det, der vil ske, når man tager en tidligere general ind. Ja. Hvad fanden havde han troet? Altså, helt ærligt. Altså. Nej, men der er sådan cirka gået 3 minutter. Så er det 12 minutter. Der burde virkelig være en timer på, når man optager, hvor lang tid det er taget. Ja. Så man ikke kunne se på YouTube. Ja, og lige 2 sekunder, jeg skal skrue lidt ned for lyden. Ja. Men altså, i morgen der kommer der nok, eller det er ikke i morgen, lige 2 sekunder. Det kan godt være i morgen for jer, men det er også i morgen for os. Der kommer noget ticket, som vi måske også noget Minecraft. Ja, som vi virkelig har glædet os til at lave. Virkelig meget. Hvad sker der for den lyd? Hvad er der? Jamen, den lyd, den gider bare ikke. Jeg har mine på 30, 50, 60. Der er ikke noget musik i Dead Space. Så hvorfor står der musik? Det kommer der nogle gange, når der er sådan nogle farescener, så er det der, så er der sådan noget uhyggelig musik. Ja, den har jeg på 30. Det skal jeg have på fuld. For jeg elsker at skide i bukserne. Jeg har bare min på 30, 50, 50. Okay. Grab some of that paneling and seal up that doorway. Since when are you giving the orders? Since somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go. Snak pænt. Where can I find an evening? Det er Isaac, han kan ikke snakke pænt. Snak pænt alligevel. Og den første marker, der mistede han hans kæreste. Tal ordentligt, det koster ikke noget. Det er lige i toeren, der er den første marker, der mister han sin kæreste til markeren. Så han vil sgu meget gerne have den slået i smadret før han mister den. Og virkelig træt for Isaac. Han har ikke en ret. Det har jeg jo. Det er åndssvagt. Altså Skype. Nej, hvad hedder det? Dead Space skruer ned på Skype. Så jeg kan næsten ikke høre dig. De 2 sekunder. Jamen det er jo fordi lyden er så høj. Ja, jeg sætter alt ned til 50. Sæt musikken ned til 30. Fordi det er virkelig højt nogle gange. For jeg kan høre dig klart og tydeligt.
kan det godt tage lidt længere tid. Hvad? Hvad? Hvad sagde du? Ikke noget. Sound effects volume. Så er ned til 50. Men altså, på et tidspunkt, så kan det godt være, at der også kommer noget spore. Fordi det købte jeg i går. Og det spiller du. Det spiller jeg ikke. Nej, det er mit spil. Og så på et tidspunkt, så spiller vi Battlefield 4, hvis jeg får det. Eller Titanfall. Jeg troede, du havde det. Jamen altså, vi skal bare tage noget forskelligt. Bare for at prøve det. Det kan godt være, at Battlefield 4 er anderledes end Battlefield 3. Lidt, vil jeg sige. Det er faktisk ikke så meget. Altså, det er det samme build med, at du skal ind på internettet. For at kunne deltage, sådan... Hvad kan man kalde det? For at kunne... Join server og... Ja. Alle sine ting er derinde. Ja. Eller, jeg ved ikke helt... Jeg ved ikke, hvordan. Og det er mega nederen. Jeg havde 2 brugere, og det er kun en af dem. En af dem computeren har gemt. Træls. Og det er den bruger jeg spiller på nu, som der er. Det er den dårlige. Det var godt, den anden der havde jeg mega badass våben. Træls. Ej, kom. Det siger du ikke. Okay, det er træls. Ja. Men det fandme også tæt på, at de vil have sprunget i luften begge to. Koncentration. Husk den der snyder. Altså, jeg kunne overhovedet ikke se noget. Jeg kunne ikke se, hvor jeg var. Det var øverst til venstre. Jamen, det var fordi, der var så lyst på min skærm, så det er helt vildt. I can't slow it down. Try to steer towards me. Oh I shit. can almost reach you. Whoa, fine. Au. Træls. Ups. Det er fandme også træls, det der. Så rammer man en bombe. Nej, det var ikke bomben bliver man kun skadet af. Det er ikke alt. Jamen altså, du ryger jo til siden ved den. Steer towards me. Ikke altid. Almost reach you. Jo, det gør du Det lidt. gør jeg altid. Ups. Au! Jeg nåede ikke lige at komme op, fordi jeg var ude ved kurs. Ja, okay. Det her kommer vi nok til at skulle et stykke tid. I can't slow it Ja. down. Try to steer Vi towards må stadig til at sammen. I can almost reach you. Whoa, fine. Jeg ramte den i. Jeg sætter lige på pause, jeg skal lige noget. Ja. For ellers skal jeg hele tiden til at skrive min Så kode, sæt når lige jeg... optagelsen på pause også. Jamen, hvordan gør man det? Det ved jeg ikke. Au. Og så er vi tilbage i YouTube. Altid. Nå. Jeg hader den her del. Slow it down. Ja, altså, jeg klarede den på første forsøg single player, men multiplayer, der er nok så meget sværere. Ja, Det var tæt på, det stod der. Vi tager midten. Det der er nede. Okay. Og der kommer også noget Fint Beast, som jeg også sagde ved sidste video. men det bliver nok først til 16. maj, fordi... Eller Ja. lidt efter. Ja, det kommer an på, hvornår jeg får de Til højre. RAM, hvis man... Ja, RAM. Hypix X Beast RAM til min computer, fordi min computer kan ikke lide at køre Beat the Beast Unhinged lige nu. Fordi der ikke er noget RAM til den. Det må gøre så næste der. Han laver en skalle ind i metallet. Ja. It's flowing. Okay. Okay. There we go. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah. You think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Og jeg skal nok forvente jer på, at vi skider i bukserne nogle gange. Fordi der er nogle af de her, kan man fandme få et chok. Fordi de bare kommer ud af ingenting. Altså for eksempel, hvis I så episode 1. Ad, hvor det klamt. Hvad? Altså fordi jeg har bindet, alt til Q. Altså i Minecraft, så dropper du på Q. Ja. Så kan jeg ikke. Tryk press alt. Kan du så ikke... Lige 2 sekunder. hvad er der?
Nå. Ups, hvad? Hvad var det du sagde med at du havde bindet alt til Q? Sådan. Okay. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Og stadigvæk, jeg har det forkerte våben. Jeg ved ikke hvorfor jeg har det her. Altså, hvor mange ting har jeg på? Hvad? Jeg har et lort inventory. Lort inventory. Ja. Jeg har en stasis pack. 46 armor. Og så våben. Hard to breathe. How much longer? Jeg har armor. Really Er det, pale. hvad er det der? Stop the bleeding. Stasis pack, så har jeg en medium med pack. Og så har jeg en spart et eller andet box. Et eller andet med en box-agtigt noget. Jeg ved ikke hvad det Det er. er item, tror jeg. Isaac, Det kan godt være. Ellie's SOS is coming from deeper inside this Hi. ship, but I can't leave Rosen and locked. Oh my god, hans hjelm er badass. Check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order. Nej, egentlig ikke. Ja, du kan ikke give os ordre. Men jeg tror, jeg er forberedt på det meste den her gang. Ja. Ja, altså, jeg har været til Capture 16-17 stykker. Bloodstains on the wall are Du var ved Capture 16. Looks like someone shut a Uden bulkhead et. from quarantine. Ja. Okay, jeg skal tjekke. No. That's it. There's a bench on the same circuit. Bench? With all the parts lying Scrap around, I bet I metals. can make a better weapon. Dem har jeg en del af. Yeah, smart thinking. Wow. Jeg har ingenting. Virkelig. Har du virkelig bare ingenting? Næsten ikke. Hvorfor har jeg så mange våben i min bank? Og jeg har så mange våben, jeg ikke engang ved, hvad er og hvad gør. Okay, den gider jeg da ikke at have. Den gør, at jeg ikke giver noget damage overhovedet. Så hvorfor skulle jeg tage den? En semi-automatisk luksus. Ej, hvor luksus, mand. Så kan jeg på makro på den. Nå, slet ikke OP. Det gør jeg lige. Så tror jeg. Ej, okay, man kan ikke skrive særlig hurtigt. Jamen, fandme, vi skal snart stoppe igen. Om 1 minut. Det er træls. Skal vi så bare ikke stoppe her? Jo. Jamen, det var så det på den her gang, YouTube. Yes. Ja. Vi skal altså få et eller andet, vi kan sige, når vi slutter. Ja. Wow, nej. Wow. Jamen, ja. Som For en en af gang mine skyld er det dig, der har bedre våben end mig. Sker Ja. der. Som en af mine yndlings YouTube siger, så ikke lige sige. Hej.